Oh no. Debris is like sweating. Totals. Happy that I got the quad kill in the ice. What is this? I didn't hop that. Lou, Lou. Fuck. Oh, shake. I han døde sgu. Åh, oh, fuck, der er du. Åh, get smækket. Det er sådan en spawn ting. Need fucking gift, man. Det skal bare være lige for dig. Ja. Åh, klamt. Hvordan fanden kunne han se mig? Ja, jeg ej, hvor er det klamt! Du fik mig dræbt din kont, mand. Stod teabagget der. Og Bob Snake, han er inde. Nej! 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 Så kom sgu lige sådan en. Hvem reporter i deres film? Oh my god. Jeg tror, jeg er ved at vokse op, gutter. Maddie, kommer du ikke over til Crane? Jeg vil lige prøve noget. Kom, Dallas. Nej. Åh, det kan jeg godt huske, man. Hold kæft, du fik vendt skuden der, man. Ej, det skete ikke. Åh, Sarah Larsen. Så for satan. I'm a big fan, you fucker.